her i år. Og lad os komme derud. Hej alle sammen. Vi er på Fyn lige nu. Vi skal ud til Autoklub. Og det er koldt. Prøv lige at dreje kameraet her. Den er helt frosset fast bilen. Det er koldt i dag. Ja. Jeg tror det er minus 6 grader eller sådan noget. Jeg kan se hvordan de åbner den. Så det er sådan der. Jeg skal lige få startet op i den her. Der er koldt derinde, mand. Det er altså ikke lige mit favorit årstid, det her. Lad den varme op her. Så har man altså lidt elbil, man lige kan forvarme våden, men det er koldt. Så se hvad temperaturen siger. Så lige nu der er jeg på vej ud til Autoklub. Det er 2 dygtige brødre, som der har startet deres eget bilpleje. Webshop, hvor de sælger alle slags produkter. Det som jeg er super glad for lige at bruge Autoklub, at der er super god service, hurtig levering, og så har de et forholdsvis simpelt sortiment. Så det skal de have stor cadeau for. Og det her, det er ikke reklame. Det er bare mig af fri vilje. Så ud og bruge mine penge her. Og så skal jeg have priser på nogle forskellige ting. Så jeg er i gang med at arbejde på et nyt projekt, som I får lov til at se senere hen på året, når vi ligesom er oppe at køre. Men det er det, jeg skal ud og styre på nu, som de skal hjælpe mig med. Så det er jeg meget spændt på at vise jer. Vi er 1 minut fra at være hos Autoklubs butik. Så jeg tror, jeg lige har prøvet at smide dronen op. Jeg tror, man kan få en ret fed optagelse ovenfra, selvom det er minus 6 grader. Så med, jeg fører lige dronen op, så viser jeg lige nogle videoer derfra. Jo. Friske? Ja. Har du byen? Nej, overhovedet ikke. Ja? Overhovedet ikke. Skal du have kaffe eller noget? Ja, hvis du har. Ja. Og en helt sol. Ja. Hej. Og den måler selv på rullen. Når du lægger en rulle ned i maskinen i plotteren, så måler den, okay, men det er en 60 tommer af 15 meter, du har lagt i maskinen. Når den så har målt de 14 eller 15 meter, så slukker I det, fordi så er rullen færdig. Ja. Det skal jeg have for 200.000. Ja, så hvis man kan planlægge det, så se en uge inden jeg er ved at løbe tør eller 2 uger, ja, så bestille. Men lige meget nogle gange, så kan det være, at de skifter en formel, det kan være, der kommer en ny model. Ja. Så har jeg købt 20. Det var så ret smart. Jens anbefaling, det er at sprøjte i kluden. Og det er forbrugere? Det er forbrugerne. Okay. Ja. Og den kan man påføre oven på kodning nu? Ja. Så hvis du så har en kunde, som har valgt at komme ind og få en topcoat på eller noget, så påfører du den ovenpå. Så vasker du bare bilen ned. Ja. Fjerner fuldrustet tjære. Den lugter virkelig krasvarsel af en forbruger. Ja, der er noget kemi. Så har vi den gluden så efter. Så. Det smager meget smart. Det er fandme nemt.
Ja, for helvede. Så deres rim. Og det er selvfølgelig. Ja. Ja, jeg synes altså helt seriøst, det er nogle fede farver, de kommer med sådan noget. Ja, de er mega lækre, den her. Og ser ret prof ud også, ikke? Det er lidt mere spændende, sådan kedelige. Ja, sådan Altså kokemi er også pænt, ikke? Men det er lidt mere, der er lidt mere spice over det. Okay, så lige nu der er vi blevet færdige med møde med Troels og Mads, og jeg fik lige noget hjælp, hvor vi fik styr på det meste, som der skulle laves. Det er det seriøst. Det kan vi lige starte på. Hvad? Jeg sad og smilte. Jamen, så skal du også sjov. Du skal da ikke så svært. Men, Okay, prøv igen. okay. Jeg er lige blevet færdig til møde med Mads og Troels, og det gik super godt. Vi fik styr på det mest praktiske, og ligesom fik sat de fleste ting i gang. Og så fik vi lige leget lidt med nogle nye produkter, de har fået. Så det bliver meget sjovt. Det er i hvert fald ikke lige sidste gang, jeg kommer derover og lige skal have styr på det hele. Skal vi se, hvis jeg skal tørre eller venstre? Så nu skal vi ud til familiefødselsdag, og vi er stadig på Fyn, og så kører vi så hjem til Nordsjælland en gang i aften, ikke? Og der er den der bil der. BMW. Jeg kunne ikke finde mit SD-kort i morges, så kommer de først her. Vi er midt inde på dagen. Klokken er 3 lige nu, så jeg har først begyndt at filme nu. Jeg har en Polestar 4 inde, som skal have en keramisk coating, en 5 års og noget PPF på dørfalser. Så er det ude og Vesten og møgkoldt. Så mens den lige står og tør op, så åbner jeg lige porten. Hurtigt ruller slangen sammen, så den ikke krydser 10 snude. Bare skyllet med vand. Jeg er lige blevet færdig med den kemiske vask og farvetøjet den, og så nu er den lige inde på vej ind i varmen. Kører lige hele køresystemet, skal vi have slukket på. Så det der skal ske nu, at vi skal lave noget lakmotion og fjerne de her ridser, som vi kan se her. Man kan fange det. Der er meget små og fine, men den er næsten også helt ny, så det skal vi lige have fået fjernet. Derefter bliver den spredt af, og så skal vi lave PVF-løsninger på dørfalserne hele vejen rundt. Så det er det, dagen kommer til at gå med. Så det første vi gør efter vi... Jeg tror lige lidt sne. Det første vi gør efter vi har aftøjet, det er simpelthen dækker det her op. Det her det er sådan en mat plastikstykke, så hvis du rammer det er ikke ligesom en traditionel plastik, så hvis du rammer det med coating eller noget, så suger det, og så kan du altså ikke få aftøjet det til den coating, som jeg bruger lige på den her bil. Så lad os så dække det her af til både at vi sikrer, at vi ikke polerer på det, men også at vi ikke rammer det med coating, så det kan vi lade sidde under hele processen, indtil vi er færdige. Det får jeg lige dække af. Okay, jeg havde et møde med det, som der er gang med at blive arbejdet på, som bliver lanceret her om ikke særlig lang tid. Det er næsten lige blevet afsluttet. Vi har fået bestilt de sidste ting, så jeg glæder mig ikke så meget til at kunne vise jer det. Jeg holder lige stadig lidt hemmeligt, fordi jeg vil gerne først lancere det, når det først er helt på plads hernede. Så fik jeg krydset det af, så er der i hvert fald 20 problemer mindre. Så det bliver, jeg glæder mig fandme. Det er en kæmpe investering, men jeg tror på det. Så jeg tænker, at det er den helt rigtige vej at gå, og markedet er også til det lige nu. Så i morgen, der har jeg sat noget dag af til at oprydde, fordi blandt andet det her skal væk. Og vi skal vaske gulv, og den her, den skal også leveres, så den skal vi arbejde på i morgen også. Men Video CD, er ikke helt op at køre over alt det her rod her. Så her senere, der skal jeg aflevere min bil til min far, som han skal låne den. Den skal som sagt en tur til Fyn igen. Og så skal jeg køre rundt i hans, den elbil. Jeg har heldigvis oplevet at hoppe til elbiler, så jeg kan lige gå ind. Og så skal jeg ud med min kæreste her senere og fejre, at vi har fået det sidste på plads. Så det glæder jeg mig sindssygt meget til. Det er noget, jeg har gået og tænkt over, eller arbejdet på det i et par måneder nu. Men nu er det endelig faldet på plads, så det bliver pissegodt. Nu mangler vi bare lidt solskin og lidt godt vejr. Så jeg skal lige finde ud af det.
Så det bliver vist alt for lige værd for mig nu. Ej, det var lidt ærgerligt, hvis den blev sendt op til Helsing nemlig, så... Ja, men hvad hedder det? Ja, det kan nogen ikke gøre. Fedt. Tak skal du have. Hej. Lidt ærgerligt, at jeg ikke kan afsløre helt endnu, hvad det er, jeg har investeret i. Men jeg kan sige så meget i hvert fald, at jeg tror bare, det er det rigtige tidspunkt i det her marked til at gå ind i. Og jo, der er der helt vildt mange penge, men det gælder også hele tiden om at kunne gøre sig bedre og ligesom kunne udvide forretningen. Men min mål er ikke om at blive stor, men det er ligesom at kunne give den bedste service og lave det mest high-end inden for markedet. Så det handler hele tiden om at ligesom kunne sætte sig i gang, og sådan til at der er ikke andre, der bare lige kunne starte op, hvor man også har et brand selvfølgelig. Men jeg tror helt sikkert, at det er det rigtige at gøre. Nogle gange det er som selvstændig, når man er alene og sådan noget, så har man sindssygt mange tanker og idéer, og det er sgu ikke alle sammen, der er de bedste, men jeg tror på den her. Så vi lige kom hjem efter jeg har været hjemme hos den gamle og bytte bil. Så mig og Bob, vi sidder lige og laver noget computerarbejde. Er ikke rigtigt, vel? Og jeg er lidt træt, selvom klokken er så mange. Klokken er 7:15. Men det der med, at man står og vasker bil udenfor, når det er koldt, ikke? Shit, det tager kræfter. Så vi får lige svaret på mails, og så er jeg i gang med at lave en ny hjemmeside klar, til vi er klar til sæsonen. Og jeg fik lige lidt råd og vejledning fra Autoglow om, hvordan man skal sætte. Så vi har lidt et par timers arbejde foran os, vi skal have klaret.